velkommen til den her video. Vi er stadigvæk sammen med Michelle og Mason. Vi venter på pizzamanden kommer, men I skal lige se, hvordan Sofia får Mason til at grine. Det er så sødt. Tittybøl! Tittybøl! Prøv at lukke igen, Gadine. Han griner, Michelle. Ja, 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 ja. Han ved godt, de leger. Tittybø! Hvad laver I, Mason? Og så prøv at nade. Prøv at trække gardinerne for igen. Mason! Hvor er Sofia? Tittybø! Hvor er Sofia? Tag Sofia. Tag Sofia. Tittybø! Tag Sofia. Hvor er Sofia henne? Kuku, skidibæ! Nu er det pludselig venner Sofia, så står der en mand med pizza. Jeg er altså for i chok. Skidibæ! Han vil rigtig gerne være med. Tror jeg snart, at pizzamanden kommer? Hvad? Tror jeg snart, at pizzamanden kommer? Hvad er det? Hvad er det? Er det Holly støvsuger? Er det Holly støvsuger? Hvad er det, Mason? Sofia, bare kom herind. Vi kan sange søn, når pizzamanden kommer. Hvad er det? Er det Holly støvsuger? Skal vi tage telefonen, Mason? Ej, værsgo, Mason. Skal vi spille ballon? Og så går han. Mason. Bare ikke tør. Ej, Sofia, du tyrer. Hej, ikke tør, ikke tør, ikke tør. Kan jeg stille og roligt? Nej, nej, ikke tør. Jeg kan ikke have mere. Stille og roligt, ellers gider jeg ikke. Se det, hvad Mason laver, jeg hørte et eller andet. Kaste Mason, så han også skal prøve. Ej, han kører med dukkevognen, ikke? Det tror jeg, han gør. Han håber op, der skaber, det kan han ikke. Se. Ej, men prøv at tage hesten ned, hvis du må. Kan hesten sige noget? Hvad er det? Hvad er det? Hesten der? Jeg tænkte. Ja, det kan. Kan du godt bære den ned? Ikke helt. Prøv at køre med tvillingeklapvognen, så kan det være, at Mason vil være med. Der er sådan en tvillingeklapvogn bagved der med to frostdukker i. Den kunne I jo godt lege lidt med. Så kunne I lege far, mor og børn. Så er Mason faren, og du moren. Jeg vil ikke lege. Mason? Kom. Ja. Så prøv at tage telefonen og sige hallo, og så kald på Mason. Så siger Mason sikkert hallo. Han er bagved der, Sofia, telefonen under hesten. Nej. Hallo. Prøv at se, hvad Sofia har en telefon. Nej. Ej, den er den. Ej, Mason, hvor du gør du røret? Kan du finde røret? Desværre, jeg har fundet. Se, nu ringer Sofia. Telefonen er der. Hvad er det nummer? 1-1-1-1-2. Så prøv at være sådan, du taler med Mason. Til Mason. Sofia ringer. 1, 2, 3, 3, 3, 4, 5, 6. Så ring til Mason. Hej Mason. Kan du sige hallo? Hej. Kan du sige hej hej? Hej hej. Okay, det svarer jeg lidt på. Prøv at vise ham bamsen. Ej, ej, prøv at se Hollys kran. Hvad er det? Hvad var det? Han vil ud til sin mor. Okay. Jeg har en lille ting til Mason og Sofia, og som de får nu. For de er meget tålmodige med, at pizzamanden snart skal komme. Så jeg finder lige den lille ting. Ja, du må godt give Mason ting. Jeg ved ikke, om han må få det for Michelle. Så skal vi spørge Michelle. Prøv lige at vise Michelle det først. Michelle, må Mason godt få sig? Ja. Så tænker jeg, så bliver han måske afledt. Luk øjnene. Luk øjnene. Okay. Mere. Og den her til Holly. Jeg har også købt ind til Holly. Nå, ja, den lægger vi bare til Holly. Du sviner helt selv til. Ja. Og den her var til dig. Ja. Så. Ej, ikke Louise. Wow.
Så. Kan du smage slikpinden, hva'? Ej, hvor har Holly mange af de der små. Tik tak. Ej, det har jeg ikke set. Ej, prøv at se en stor tyggegummi-maskine. Den er stor, hva'? Er der hovedet noget i? Nej, hvis man køber tyggegummier til, vil der være mange. Jeg tror, at slikpinden kan snurre rundt, kan den ikke? Jo. Den er fint. Skal vi ikke putte tyggegummi i? Der ligger en død edderkop dernede. Okay, og den kan man jo altid skylle ud, Sofia. Mm. Den kan man jo altid skylle ud, ikke? Den er smager. Men nu håber vi snart, at han pizzamanden kommer, ikke? Jeg holder øje. Holder du øje med ham? Ja. Hej Mason! Må mamma smage? Må mamma smage? Må smage? Tak! Ej, jeg må ikke få den! Må smage? Nej, jeg gider ikke. Må du godt smage? Jeg må det ikke. Hvad smager? Prøv at fortælle, at han ikke kan runde til, til sig. Jeg må gerne. Mason, må mamma smage? Det er en smag, der er som en. Mason? Mason, så? Må mamma smage? Må du, må han smage det? Ja. Åh, hvor godt. Ja. Må Sofia smage det, Mason? Ja. Åh, det var sødt. Hej, far. Ej, Mason, du kan da ikke komme ud af halsen på Sofia. Ej, ikke ved halsen. Se, så griner han, Michelle. Må du med? Ej, en god slikpind, hva? Smager det forskelligt? Ja, det gør. Er den god? Han synes, det er sjovt. Nogle gange så skal man lige finde noget at aflede med Michelle, så er det som om det hjælper lidt med ventetiden. Det er meget sjovt. Jeg kan jo godt lige nogle gange gå ind i den slikbutik oppe i Jyllingecenter. Ja, der har de så meget sjovt. Sjovt slik. Ej. Bare pas på tænderne, ikke? Det var næsten med at røge ned af halsen. Ja. Skal jeg smage med? Nå, det var sødt. Smager det godt, skal? Ja. Den her er da også god. Kommer jeg og spiser dig? Hvis man tænder det, ikke? Jeg ved ikke, om han er for voldsom. Smag? Jeg må gerne smage. Prøv at se. Prøv at vise ham, at den kan køre rundt. Du skal lige vise ham, at den kan køre rundt. Så lige den her. Hvad så til? Ej, prøv at se. Hold, jeg har også dukketøj herinde. Ej, hvad er det fint. Jeg tror da, han prøver at kravle op til dig. Ja. Holly har da også meget legetøj, hun ikke har fået pakket ud, Michelle. Ja, rigtig meget. Fordi det har Amalie også. Hun har rigtig meget fint legetøj. Hvis han rækker tunge skal jeg så lige se til hamsteren. Jeg synes, det er sådan en fint hamsterbur. Den sover meget, den her lille hamster. Det er nok et lille natdyr. Hvad siger du? Prøver du at kravle op til Sofia? Prøver du at kravle op til Sofia? Jeg tror rigtig gerne, Mason, han vil kravle op ad trappen til Sofia. Kommer pizzamanden nu? Yes, er der mad? Vi er så sultne alle sammen nogle gange. Så det tager lidt længere tid, end der lige står derinde nogle gange med pizzaen. Er der nogle gode pomfritter? Mm. Det ser altså rigtig godt ud, hva' Mason? Var det hyggeligt, mormor kom? Ja, det var det. Jeg tror, at han synes, det er så hyggeligt. Og nu skal du have spaghetti, ikke? Sammen med Mason. Og vi har også salatpizza her, der mangler overhovedet ikke noget. Jamen, der er så meget spaghetti, så vi lader dele en gang. Og så er der også salatpizza. Og der er også noget andet. Hvad er det, det hedder, Michelle? Skal jeg ikke have det meste? Jo. Og fang lige noget. Tak. Er du meget sulten, skal jeg? Ja. Mason, må mormor få fjernbetjeningen, Mason? Mason, du må ikke tage fjernbetjeningen. Nej, mormor får den, skat. Nej, mormor får den. Tak. Hvad laver du, Sofia? Jeg kigger. På alt det hold i her, hva'? Tror du, hamster sover? Skal vi lige se til hamster? Ja. Prøv lige at kigge. Mor, det sover. Det sover. Kan man... Tror du, vi kan æde den lidt? Nej, den sover, mor. Får man så ikke væk den? Nej, ellers bider den. Nej. Michelle, det ser altså, den ikke bider. Var det en god mad? Blev du mat? Nej. Blev du ikke mat?
Du fik da spaghetti og pomfritter? Jeg ved det, men det kan jeg bare ikke. Hvorfor? Så skulle du da gå ud og spise noget mere? Sofia, dit lille fjollehoved. Så skulle du da spise mere mad. Vi havde masser af mad. Hvorfor gør du ikke det? Sofia, kan du se, den er vågen? Den sover. Nå, så må vi hellere lukke. Det er måske også synd, hvis den sover. Så bare luk. Ja, ikke? Nå. Nu vågnede den. Gør den? Ej, tager du sådan ikke ud, Sofia? Jeg er bange for, den bider. Nej, den bider ikke, det lover jeg dig. Den er helt tam. Må jeg ikke lige se den? Åh, hvordan får man den ud af det der hus? Åh, kommer den selv ud? Er du ude? Den vil jeg sikkert ikke ud. Kan du få den ud? Hvordan får man den ud af huset? Nå, skal man lokke den med noget mad? Prøv at tage noget. Altså, kom hvis man ikke kan få noget med hånd. Skal jeg prøve at give den noget mad? Nej. Hvis du holder låget? Mor, slap dig og spiser lige nu. Okay. Nå. Altså, det med, at jeg gør det noget. Men jeg kan prøve at tage det herop. Altså. Tror jeg altså ikke, den gider. Nej. Det er altså meget sødt, det her billede, var. Det er derfor, jeg kan tage det her. Fordi nogle gange kan det godt være lidt ubehageligt. Nå, kan du sige tak for det så meget? Vi skal også snart hjem til far Malle, ikke? Jo. Vi skal snart til far Malle, ikke? Jo. Vi skal bare lige over hygge spise med Madsen og Michelle. Nå, så må du lige sige tak for det så meget. Ej, jeg tænkte, at det er sådan noget. Pim, pim, hej.